Lang. Can you say I'm Lang? Hvordan åbner man den? Kan du få båndet? Sådan. Ja, det er. Nej, hvad er det? Nej, hvad er det? Er det en rigtig cykel? Wow! Er det en cykel, det bedste far? Skal far prøve den? Nej, du forstår ikke. Okay. Det er en vandkakke. Gør sådan her. Og du har din egen cykel. Så kan man lige have. Hvad kan du lide? Min cykel i vandrene. Der kan Oscar sidde nede. Ja, og Svend. Nej, han er for døde. Og så med Fiddy. Jo, det kunne være hyggeligt, hvis Fiddy sad der. Skal vi... Nej! Jeg er så glad for min cykel, jeg kommer hurtigt langt omkring. Og det er fordi på en cykel, går det let som ingenting. En cykel larmer ikke, og bruger nul benzin. En cykel huser ikke, som andre oliesvin. Jeg er så glad for min cykel, jeg kommer hurtigt langt omkring. Og det er fordi på en cykel, der går det let som ingenting. På cykel kan man bære en cowboy på sin hest. Og svinge sig i sadlen, som i det vilde vest. Jeg er så glad for min cykel, jeg kommer hurtigt langt omkring. Og det er fordi på en cykel, der går det let som ingenting. Og vil du lege speedway, er cyklen helt i top. Du kommer lidt med munden, og speeder på tøller. Ej, okay, det er mega smart. Skal vi lige fikse den? Skru. Fikse. Mega fede, far. Hvad er det? Hvad har du lavet til mor? En halsterklæde. En halsterklæde? Ej, hvor er den flot. Nej, ikke mere. Og hvad er dig fast at lave der? En kat. Er det en kat? Mhm. Det kan godt se. Okay, når vi så skal lige have ham. Kan han sige noget? Hvad siger han? Jeg kan ikke. Siger han Rosa? Jeg tror, han siger, Rosa har lavet lort. Nå, og hvad laver dig faster? Vi laver Olo. Modellerer? I laver Olo? Jeg var godt med at drikke igen. Ja, men det må du gerne. Sæt 4 dage. Ej, hvor er de flotte. Jeg skal også filme min pande. Skal også lige filme den? Ja. Den har Edith lavet. Kan du lige smile? Kan du prøve at holde den? Kan du filme, far? Så I'm walking toys right now, right? Ej. Er det en ulv? Må jeg se ulven? Men altså, han skal ikke på arbejde nu. Nej, det er en ulv! Det er en ulv! Nej! På kommando, mor. Yay! Skål! Tillykke med fødselsdag. Kan smil. Kan far smil? Og dig? Er du mod til at smil? Ej! Tillykke! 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 Hvad
Jeg ser en bluse. Oj. Oj. Ej, hvor fedt. Jeg leder dig. Nu rejser vi os op. Nu sætter vi os ned. Nu rejser vi os op. Nu sætter vi os ned. Hvad laver I? Fanger I regnet? Det er mad til hønsene, ikke? Det er mad til hønsene. Og hvorfor er det De er lynhurtige. Ja, de er lynhurtige. Hvem skal have dem? Jeg kan lide, ja det kan jeg. Jeg skal give, ja jeg skal. Af bollerne og kakavet. Og kagen jeg selv har lavet. Vi har den her. Jeg kan lide, ja det kan jeg. Og jeg skal give, ja jeg skal. Knud. Af bollerne og kakavet. Mops. Okay, hvem skal have den helt store fede? Hvem skal have den store? Jeg skal have den store. Albert her. Hva? Hvem skal have den? Nej, nej. Er det sjovt? Skal det være højere? Jeg ved ikke, om det kan flyve. Det bliver højt. Hvorfor? Det er højere. Kan lide dig, ja det kan vi. Skal man lige få sin? Er det hvad vi laver? Du leger godt, Tosha. Hvad er det, du gør?